Op mod 200 gange om året rykker brandvæsenet ud her i Ishøj. Men der er også andre opgaver for beredskabschef Hans Højlund og viceberedskabschef Jan Bentsen. Det er blandt andet brandtilsyn og tilsyn med automatiske brandalarmeringsanlæg. Vi har fulgt Jan Bentsen i en uge, og som man kan se af indslaget, er det bestemt hverken et stillesiddende eller kedeligt arbejde. Mit navn er Jan Bentsen. Jeg er viceberedskabschef i Ishøj Kommune. Til daglig er mine arbejdsopgaver brandsyn i bygninger. Det er brandteknisk byggesagsbehandling. Så fungerer jeg som indsatsleder ved udrykninger. Og så har vi tilsyn med vores brandvæsen. Og endelig er det alt, hvad man kan forestille sig af forskellige opgaver, der har med brand at gøre. 1 minut efter radioen bipper, der er jeg ude af døren og på vej i bilen. Så det er noget med at have nogle faste rutiner, sådan, så man ikke skal lede efter tingene. Jeg er på vej til Tostrup Grovsvej nummer 171 og meldt sig midt i bil. Du er på vej til Tostrup Grovsvej, ja, og jeg må lige korrigere dig. Det var Tostrup Grovsvej 121. Og der skulle være, ifølge 112, skulle der være tilkørsel fra stigende DSB, hvis du bliver klogere af det. Indsatsleder til holdleder. Via vores radio, der fortæller vagtcentralen, hvor det er, altså adressen, og så hvad meldingen er. Og i det her tilfælde, lille bil. Jeg kommer i over denne side, eller bliver I derovre? Man har ligesom en liste, man kører igennem i hovedet med nogle specielle ting, så man altid får gjort det rigtigt. Jamen, det står nede i kælderen. Vi har en overtændelse. Vi har en overtændelse i kælderen. Man kan sige, det specielle ved den her, det er, at bilen står langt nede i en parkeringskælder. Og det gør, at vi ikke kan komme til med vores højtryksslange, som vi normalt vil bruge til at slukke sådan en bil. Og, så vi må gå den tunge vej og lave et BC-udlæg, som er lidt langsommere at lave. Og som giver noget mere oprydning bagefter. Det vil sige, I har simpelthen rullet slanger ud. Er det så med en brandhane på? Nej, det er det ikke, fordi vi har jo stadig vores vand på sprøjten, og det er nok til at klare sådan en bilbrand. Er der folk nok på stedet? Kan man være sikker på det, at I har biler nok og vand nok og sådan noget ting? Nej, det er ikke sikkert, at vi har det med det fremme. Men så er det jo så min opgave at vurdere og finde ud af, at jamen det her, vi har ikke folk nok, eller vi har ikke køretøjer nok, og så kalder man så nogle ekstra. Altså sådan en bil som den her, der, når den brænder så voldsomt, som den gjorde, da vi kom, så er der ikke noget at redde, så den udbrænder bare, ikke? Og vi må så bare slukke branden hurtigst muligt. Hvad med mennesker? Altså nu er det selvfølgelig en parkeringskælder, så I går vel ud fra, at der ikke er nogen mennesker? Ja, vi går ud fra det, men altså, det er jo røgdykkerens opgave, når han kommer helt frem til bilen lige at kigge en gang, ikke? Så han skal lige sikre sig, at der ikke er nogen inde i slukker, faktisk? Ja, han kigger lige i hvert fald. Han har det hele tiden liggende i baghovedet. Han kigger lige ind. Ja. Men der er så også noget med brandfolkens sikkerhed, kan man sige? Det er der. Og det er holdlederen, der har ansvaret for brandfolkens sikkerhed. Vi har meget tæt bebygget områder, vi har landområder, vi har lav bebyggelse, høj bebyggelse, så det er spændende. Så har vi jo meget motorveje og
alle mulige store færdselsover, der går igennem området, så det... Kan man sige, det er også måske er det et uroligt område, altså der er i hvert fald nok for jer at lave, eller hvad? Ja, jeg synes, vi kører meget i hvert fald, det synes jeg. Hvis man læser jeres rapporter og sådan noget, altså der er jo meget med, altså så har der været ild i en container og sådan noget. Mm. Det er vel en eller anden form for nærmest optøj, ikke? Altså, jo, det er det, det er det da. Det er det jo, det er jo noget med befolkningssammensætningen at gøre også. Antallet af ildbrande er selvfølgelig socialt betinget, det er det da. Det her med områdets sammensætning, stiller det nogle specielle krav til dels materialet, men også til hvad brandfolkene skal kunne klare? Nej, det gør det i og for sig ikke. Altså, et eller andet sted gør det jo alligevel, fordi har man høj bebyggelse, jamen, så skal man have en drejestige, og hvis man ikke har et udbygget brandhanenet, så skal du have en vandtankvogn. Så på den måde gør det, men selv uddannelsesmæssigt, der gør det ikke. Det er den samme uddannelse, man får, om man er i en lille vestjysk kommune, eller om du er i Københavns Brandvæsen. Det er den samme uddannelse som brandvæsen. Hvis vi nu tager sådan noget som højhus, det må jo næsten være den værst tænkelige situation. I hvert fald, hvis man ser på biograffilmen. Ja, ja. Okay, nu er biograffilmen gør det jo ikke mindre dramatisk i hvert fald. Men selvfølgelig er det da det. Det er jo det er aldrig sjovt at skulle have brændt højt oppe, hvor folk har svært ved at komme ud. Det er selvfølgelig ikke rart. Men jeg synes, hernede der er det er jo nyere byggeri, og det er jo selvfølgelig skruet forsvarligt sammen. Som brandvæsen, der har kommunerne valgt at entrere med en entreprenør. I det her tilfælde er det Falck. Og det har vi så gjort i samarbejde med to andre kommuner. Høje Taastrup Kommune og Vallensbæk Kommune. Det kan jo brænde 24 timer i døgnet, ikke? Så det er noget med, at når vi er på vagt, jamen, så kan man risikere at blive kaldt ud på alle tider. Men I er så kun to ansat her i kommunen til at klare udrykningsledelsen. Det må da være en rimelig stor vagtopgave for jer. Ja, men vi er så fem indsatsledere, hvor vi alle fem kører. Det vil sige, at I kan dele vagterne imellem jer? Ja, det gør vi. Vi har vagt en uge ad gangen, og det vil så sige, at vi har vagt hver femte uge i hele slukningsområdet. Vi har en garage, som vi lejer af Falck, og så har vi fuldstændig leaset brandkøretøjer, og Falck leverer så landskabet til det. Det vil sige, det er også jer, der går ud og ser på, hvad for nogle brandkøretøjer skal der stå på Falckstationen? Ja, det er rigtigt. Der går vel også noget tid med at finde vej, altså I skal jo lige finde ud af, hvor det egentlig er. I kan jo ikke alle vejene uden ad, formodentlig. Nej, ikke alle sammen, men jeg synes, mange af dem, de, mange gange kommer vi de samme boligbebyggelser, og så kender man områderne. Jeg vil sige, det er relativt sjældent at slå op i Krakskortet. Jeg er på vej til Birkevang nummer 62, med Hedehusene og Ili Tørretumple. Det tager lidt længere tid at køre der, end det er, hvis det er lige om hjørnet, men alligevel så er der jo god motorvejstrækning derud, så man kan sagtens være det hurtigt alligevel. Ikke? Vi har jo de 10 minutter at køre på. Når det er det, man kalder et tæt bebygget område, så skal man være derinde for 10 minutter. Mens vi i landområderne, eller hvor det er spredt bebyggelse, der har vi et kvarter. Flytter folk sig, når I kommer kørende? Ja, jeg synes, de er rimelig flinke til det. Det synes jeg generelt. Man kan sige, at i dag jo mere moderne bilerne bliver, jo mere lydisoleret er de også. Det vil sige, at folk har sværere ved at høre vores udrykningshorn. Og så er det så vigtigt, at man har nogle, man er mere farvestrålende, man har flere blink og blå blink på. Ja, så bliver det svært. Det skal man passe lidt på. Indimellem så kan man godt ligge og køre bag nogen, som man kunne forestille sig at køre med meget høj musik, ikke? Og bare kigger fremad. Jamen, der er ikke så meget at gøre ved den her, fordi de har jo mere eller mindre slukket det selv. Ikke? Det vigtigste er, at man får afbrudt strømmen, når man så får taget tørretumbleren ud. Så længe den ikke står i lys lue, så bærer man den lige ud. Og så skyller man den lige over en gang og sikrer sig, at det hele er slukket. Ikke? Hiver tøjet ud af den og får slukket det. Det er som regel i tøjet, det ligger og gløder. Har den dør stået åben der, eller den var lukket? Den stod åben, da det var. Den stod åben, og så ringede jeg så ud til, så fik jeg ved, at skulle. Mange gange så er folk jo i en situation, som er meget uvant for dem, og handler måske ikke rationelt.
det ser vi da også tit, ikke? At folk får åbnet nogle døre og render forvirret rundt og sådan noget. Folk gør ikke instinktivt det rigtige. Det vil jeg ikke sige. Her har de haft så meget is i maven, at de har gjort det rigtige. Til følgeskadebekæmpelse, altså det er en korrosionsmåling, kan du sige. Det er modtaget. De sørger for det med strømmen, ikke? Og så har de været så fornuftige, at de med det samme har lukket døre ind til stuen og så videre. Det gør jo, at man minimerer røgskaden. Hvad sker der så nu? Nu kommer der et firma, som laver noget følgeskadebekæmpelse. Når man har haft noget brand, så især i sådan noget med noget plastik og sådan noget. Det udvikler nogle dampe og sådan noget, og det er skadeligt for elektronik. Man kan se, hvad det er anlæg derinde. Så kommer de ud og laver nogle målinger på det. Så overtager de faktisk og kan fortælle alt om forsikringen. Alt, hvad der har med elektronik og sådan noget at gøre, det vil blive ødelagt af det. Det korroderer simpelthen. Fjernsyn og stereoanlæg og video og alle de der ting, PC'er og så videre, det bliver ødelagt, og det går meget stærkt. Hvis man nu er så uheldig, at man får brand, kan man så nærmest i går sådan, kan man så læne sig tilbage bagefter og sige, så kører det bare, forsikringen ordner det hele. Ja, der er ikke sådan de helt store ting, man skal tage sig af selv. Nej, man får selvfølgelig en god hjælp, ikke? Men det kræver selvfølgelig, at man har en forsikring som punkt A. Ja. Og det er der desværre mange, der ikke har. Der er mange, rigtig mange, der ikke har en indboforsikring. Og de står rigtig skidt, når deres hjem er brændt. Ja, herinde? Ja. Du vil have taget en korrosionsmåling? Så det er noget med noget korrosionsmåling. Ja. Man ser tit, hvis der er brand i et område, at så naboerne er selvfølgelig mere eller mindre nysgerrige for at se, hvad der sker. Mm. Er det noget, som I tænker over, når I skal udføre jeres opgave? Nej, det gør vi sådan set ikke. Altså, vi sørger selvfølgelig for, at de holder sig på afstand, så både for deres egen sikkerhed, men også for vores. Jeg har været deltidsbrandmand i 5 år, og mens jeg var deltidsbrandmand, der læste jeg til ingeniør. Og da jeg så var færdig med det, havde jeg også taget en uddannelse som indsatsleder. Som indsatsleder, der er det vigtigt, at man ikke binder sig til én opgave, men at man hele tiden forsøger at holde overblikket over hele skadestedet. Mens man som brandmand måske ikke har det hele overblik over hele skadestedet, men koncentrerer sig om lige nøjagtigt den ting, man er blevet sat til. Er det sådan, at I nærmest over skal lave nogle beregninger på, hvordan man kan gøre tingene? Ej, ikke beregninger, men i hvert fald nogle overvejelser om, hvordan tingene skal fungere. Det er så også noget med at træffe nogle beslutninger? Det er det helt sikkert. Det er en vigtig del af det at være indsatsleder, det er, at man træffer nogle beslutninger. Ikke? Og nogle gange har man ikke særlig meget tid til det, men det er vigtigt, at man får truffet en beslutning alligevel. Man lærer nogle grundprincipper på skolen, ikke? Hvor man har nogle principper, man går efter, men ellers så er det jo erfaring. Ja, jeg er på vej til hovedgaden ude for Rockwood, og trafikken med fastklemte. Har I nogle flere oplysninger? Det er ikke altid det er lige sjovt, når man kommer ud fra nogle ulykkelige ting. Det er jo noget med, at man selvfølgelig at man er klar over, hvad det er, det indebærer fra starten, ikke? Så man ikke bliver overrasket over det. Og så, jamen, så er det igen noget med at få noget rutine i det. Og så synes jeg, det er rart at snakke med nogle af de andre og fortælle om ens oplevelser. Hvis vi har haft en eller anden specielt udrykning, så laver vi det, vi kalder en debriefing bagefter, hvor vi samles og snakker om, hvad der er sket. Det er en meget god måde at komme videre på. Ja, nu vi skal op og
kigge på faciliteterne omkring den handelsskolefest, der skal være i år i aften. Vi skal op og se flugtveje og så videre i år. Det gør vi nu. De bygninger, vi går brandsyn i, det er bygninger, hvor der færdes mange mennesker. Overnattende personer, altså hoteller, så er det daginstitutioner, skoler, forsamlingslokaler og sådan noget. Og så er det de steder, hvor der er brandfare, altså det er forskellige virksomheder, der er brandfarlige af den ene eller den anden grund. Hvis man kigger på vores statistik, så har vi mange forureningsuheld, og det skyldes, at har vi en bil, der lægger benzin, jamen så er det karakteriseret som et forureningsuheld. Det kunne også være sådan noget, som hvis folk under en strike, som vi så det sidst, hamstrer benzin. Er det så også hørt under forurening også? Ja, det havde vi flere gange, at folk opbevarede benzin i dunke, som ikke var godkendt til opbevaring af benzin. Og så det er jo klart, på et eller andet tidspunkt, så ætser dunken igennem, og så har man benzin i sin lejlighed på 4. sal eller i sit kælderrum, hvor man nu har stillet al den benzin, man har hamstret. Her i Ishøj Kommune, der har vi brandalarmeringsanlæg på næsten samtlige skoler. Og det er ikke noget, der er lovmæssigt krav. Det er noget, som kommunen har valgt at gøre, og det synes jeg er en rigtig god ting. Det vil forhindre, at vi får den der store skolebrand, hvor en hel skole brænder ned. Det vil vi ikke få her i Ishøj, det er jeg helt sikker på. Men der vil formodentlig være nogle, jeg ved ikke, hvad det hedder, fejlalarmer? Ja, blinde alarmer. Enten er det en teknisk fejl, eller også er det en menneskelig fejl, altså en eller anden betjeningsfejl, hvis man skal sige det sådan. Ja. En eller anden, der sidder med en vinkelsliver lige ned under en røgdetektor, det vil så udløse en alarm. Vi vil selvfølgelig gerne minimere antallet af gange, vi skal køre på de blinde alarmer, fordi dels så er der det med, at i den tid, vi er på vej, jamen, der er vi optaget. Og det vil sige, at vi kan ikke hjælpe nogen, som måske virkelig har behov for hjælp. Og omvendt så er det også det er ikke helt ufarligt at køre udrykningskørsel. Vi har øvelser, som vi kører. Året rundt simpelthen, ikke? Og vi kører fast efter de retningslinjer, der kommer fra Beredskabsstyrelsen om, hvilke øvelser man skal køre. Når vi efter 3 år har været igennem de øvelser, så har du været hele brandvands, altså grunduddannelsen igennem en gang til. Jeg er selvfølgelig med til at planlægge nogle af tingene, og hvis nogle af øvelserne kræver, at der er en indsatsleder med, jamen så deltager vi der. Men ellers så er det for, kan man sige, for min egen skyld, at jeg deltager i mange øvelser, for jeg synes, det er vigtigt at følge med i, hvad brandmændene lærer.